Man kan også sige, at jeg startede meget, meget ung, så med at hjælpe andre mennesker. De unge kaldte mig, jeg kan huske, da jeg var lille, den gamle. Jeg hedder Mohammed Omar, er 27 år, bor her i Lundevænget, har to børn, en på 3 år og en på cirka 8 måneder. Det med at hjælpe andre mennesker, det kan jeg faktisk mærke i dag, og det at være forbillede for andre. Det du får tilbage, det er ikke noget, man kan beskrive med ord faktisk, fordi det er et eller andet følelse, at du har gjort noget godt i dag.